simmer, part 6 af Super Sim Challenge er på jeres computer, tablet eller telefon. Kommer ind på, hvor I ser det. Jeg håber, I har en rigtig god dag. Det er en rigtig god dag, synes jeg. Smukt, smukt, smukt. Oh, nej, hun skal på arbejde om en time. Hun er altså lige ved at lave røræg her, Christina. Og det går udmærket. Lad os se, hvor lang tid til 13 dage. Vi har mange ting efterhånden her. Come on. Yeah! Niveau 5. Fransk toast, fisk og chips. Hun har også låst op for forfra. Nej. Hun har også låst op for gourmetmadlavningsfærdigheden. Og vil få humør som en kompetent kok, når hun laver mad. Jeg er så stolt af dig, min ven. Lad os se. Vi har ikke lavet vores belæde ting. Tag på arbejde, så. Dammit. Hvis vi nu kan få hende til at arbejde hårdt, så kan det være, at vi kan få hende til at blive forfremmet. Arbejde, som du aldrig har arbejdet før, min ven. Dammit. Nå. Ja. Hygiejne har du brug for. Tag et brusebad. Så kan du... vi kan også spille, faktisk. Så lad os spille et spil bagefter. Hun lyder ikke til at være for glad. Så, lad os spille. Tetris. Eller bokskassen, som de også kalder det. En anden form for Tetris. Så vi kan få den spillefærdighed op. Den mus, den flyver bare rundt. Det ser ud som om, hun giver op. Hun tabte! Så svært er det spil der heller ikke. Der er noget, der er gået stykker. Og jeg vil ved med, at det er bruseren. Æg med toast. Kunne det være noget til morgenmad? Ej, det beskidter alt muligt. Æg med toast. Der er garanteret godt, hvis man kan lide æg. Jeg kan ikke lide æg. Få madlavningsfærdighed til at stige. Research madlavningsteknikker. Yes. Lad os se, hvad vi kan gøre ved det. Du spiser, så tid til at gøre rent. Forfærdeligt larmt laver. Ej, vi kom næsten op. Mop. Led efter reservedele. Yay. Smid. Niveau 2. Jubi. Ej, hun skal godt nok sove og sådan noget meget, synes jeg. Så garanteret, når vi stopper, så skal hun på arbejde. Måske alligevel ikke. Lad os se, er der nogen ude at fiske? Nej. Der er ting, vi kan samle her. Lad os gøre det. Jordbær. Opsidase. Tonne rose. Og løg. Det er Alexander igen. Flere roser. Lad os samle lidt ting her. Der er noget med, at der er sådan en... der er sådan en samler. Er det natur? Ja,
Find 10 samleobjekter. Må det ikke godt, vi kan klare det, tænker jeg. Yay! Så hurtigt var det ikke lavet. Samle 5 krystaller, 3 frøer og samle 3 fossiler. Jeg har i hvert fald en frø der. Nej. Why? Så går vi da over på WC i stedet for. Gå hjem på WC. Og nu skal vi selvfølgelig på arbejde. Hey. Tabask. Det var det, vi fik ud af det. Se, kan vi ikke blive forfremmet i dag? Arbejd hårdt. Forfrem os. Dammit. Nå. Herhen. Hun er for anspændt til det. Hun er for anspændt til det hele, mand. Lad os se noget film, så. Hæsblæsende højder. Så er hun ikke anspændt mere. Hvem var det? Hun så ellers fin ud. Høst. Led efter frø. Grave. Og grave. Come on. Yeah, 1 ud af 3 frøer. Så kan I lære det. Så kan I lære det. Der var også noget her. Grave, grave, grave. Høste, høste, høste. Det giver os nemlig penge. Penge på lommen. Jeg leder efter lidt mere frøer. Hun ser fancy ud, hende der. Hvem er det? Ej, hun ser sød ud. Hun ser sød. Yay! Jeg har fundet skattekort mere. Jeg finder fossiler. Kapsel mere. Jeg har ikke brug for kapsler. Jeg ønsker, vi kunne gå herover. Det ser rigtig hyggeligt ud. Har vi noget her? Er der noget, jeg har overset? Den der havde jeg også set. Den er kommet tilbage her. Grav. Hey, endnu et skattekort. Lad os sælge dem der. Nå, det kan også være, at vi skulle komme hjem og få styr på vores behov her. Få en tur i bad og sådan lidt. Bage til noget mad her. Og få lavet en BLT måske. Kunne nok godt smage godt. Møp. Lyder ikke specielt glad. Kan vi det mindste lave en fabelagtig BLT? Hun har godt nok også taget lidt på, synes jeg. Det er okay, det er okay. Det klæder dig. Yay! Pruttede hun lige? Eller var det bare mig? Altså ikke mig, der pruttede, men mig, der hørte en lyd.
Jeg prutter ikke. Okay. Arbejde om 10 timer. Spis! Så skal du på WC, så skal vi faktisk sove igen. En døgnrytme, den er bare helt væk. Den findes bare ikke. Ad, det er beskidt. Ja, så sover vi. Så glemmer vi alle vores problemer, når vi sover. Og det er så sandt, som jeg står her. Eller sidder her. Jeg vil høre, om du har lyst til at komme over til hans hus. Ikke lige nu. Desværre. Står sådan lige skal mit arbejde og alt sådan noget. Se. Jeg skal til på arbejde. Kan vi ikke bare kanalsurfe lidt indtil da? Det vil få lidt sjovt i hvert fald. Hun virker ikke specielt happy about it. Hun er bare allerede anspændt. No! Tag det med ro, måske. Bare lige lidt. Heller den ikke rykker sig ud af flækken, vil jeg så sige. Lad os se, hvad skulle vi? Tilberede 2 måltider, mens du er inspireret. Ballade. Kan altid prøve at se, om vi kan komme lidt op. Socialisere. Send kæde. Brev. Nå, hvor kom jeg til? Min telefon den ringede lige, så jeg blev lige nødt til at sige whoop whoop. Men jo, du det her kædebrev. Det er rigtigt. Så lad os sende kædebrev. Og hvad niveau er vi oppe på? 5. Så kan det jo være, at det går fremad. Hvorfor er du flov? Flov for arbejde. Nogle gange kan man bare ikke undgå at gøre sig selv til grin for en kollega. Ja, det var ikke god. Det var ikke god. Så lad os lige trolle lidt. Så du modtog et kædebrev og besluttede dig for at sende det videre til mig. 2 ord. Rand mig. Den er grov. Rand mig. Why? Hvorfor? Jeg har ikke lyst til at rende dig nogen steder. Det er ikke fair. Siger rand mig. Ho, ho, ho. Nej, nej, nej. Du kan godt trolle lidt mere. Gerne op på niveau 6 her. Okay, du er bare sulten. Så hvis du laver noget med i stedet for. Sådan der. Lad os lige se. Mad. Tilbered 2 rå. Okay, opnå niveau 4 kan vi måske komme til her. I mixolog. Ew, du skal gøre rent igen. Yay, niveau 6. På bog. Blå konfettikage og chilikryd. Og vi har lært nogle seje nye tricks. Gør rent. Spis og gør rent. Og så kan vi måske øve os lidt i at lave nogle drinks, mens vi har den her morgensimmer.
Yay! Niveau 2! Jeg vil madlavningskarrieren. Damn! Mix, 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 mix. Hun fyrer den af på mixeren. Ej, vi kan godt lige komme op i niveau. Yeah! Så kan vi sove. Stop med at mixe og sove. Lad os se. 50%. Åh, vi skal først... jeg slog til min mikrofon. Vi skal først arbejde om 2 dage. Masser af tid at gøre med. Masser. Det kan i hvert fald tage et brusebad. Og så kan vi jo altid kigge på nogle af de andre ting her. Formue. Nope. Familie. Nej. Viden. Færd med at læse 3 bøger om niveau 3. Mhm. Kærlighed. Vi kan selvfølgelig også grønskolding. Lad os se. Find 10 samleobjekter. Vi kan prøve at gå ud og finde nogle flere samleobjekter. Det synes jeg godt, vi kan prøve på. Når vi vågner. Kræfter en skat. Og led efter en lille frø. Vi har sådan en der. Vi grave. Bam. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synger. Så skal jeg giftes. Jeg ved ikke, hvorfor. Sådan der. Når du er færdig med dit bad. Du er færdig med dit bad nu, fordi du skal sammen på WC. Lad os lige følge hende. Og hvad har vi fundet? En kapsel. Vi skal ikke med. Yay! 3 frøer. Skattekort igen. Gider ikke flere skattekort nu. Ej, hallo? Kan du ikke? Ej. Så tag hjem og gå på WC. Nu når du gider andet. Så kan vi jo trolle lidt mere. Trold. Hvad er en trold? Er du en trold? En lille trold. Trolle igen. Lad os lige komme hen på den igen. Det kan være, vi kan komme op i nummer 6 her. Hvis vi troller nok, tror jeg. Der er ingen simmer udenfor. Der er en simmer der. Stop. Dig vil vi godt lige snakke med. Jeg vil godt lave noget sjov med dig. Så forsvandt hun. Hvorfor gør du det her imod mig? Why? Der er en der.
Hvorfor står du der? Du får ikke lov til at rende nogen steder. Ja. Jeg laver lidt ballade med dig. Okay, giftig gas. Du får ikke lov til at gå nogen steder. Du bliver her, du, frøken Leibowitz. Timo, hvor løber du hen? Stopper du hende på vejen, eller hvad? Sådan der. The Norfrica swabs. Neba. Sina. Start et vanvittigt rygte. Og inviterer til en snydefest. Sambina Umfra. Ah, hold nu op. Pandoli Usenet. Sazi. Tway. Fortæl om konspirationsteori. Kom an. Så sådan lidt, var det mig? Det vidste jeg ikke. Kom an. Så. Come on, vi skal bare lidt op. Det går ikke så godt. Gorsoy Basu Tisa Web Shirarg Jow Yay Sådan der. Hvad skal vi så? Tilsop 3 afløb i 3 forskellige hjem. Udøve voodoo 5 gange og opnå niveau 10. Det kan vi nok godt finde ud af. Og lad os lige samle den der med på vejen. Bum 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 bum. Hvor blev du af, natur? Hvad har vi fundet? Ej, skide kapsler, altså. Okay, vi skal have noget mad. Den der må stadig være god nok. Det er godt nok. Så lægger vi os til at sove. Vi har over 4.000 point. Professionel driver, der er ikke bange for at blive degraderet eller fyret. Aldrig træt. Lader til at lære sig færdighed meget hurtigere end andre. Den tager vi. Den nakker vi. Mette Vunds. Jeg vil gerne komme over og hænge
hænge, komme over og hænge lidt ud, er det okay? Albert, jeg ligger faktisk lige sover. Så lige nu, nej, der er det faktisk ikke okay. Dagens post er leveret. Har vi fået regninger igen, eller hvad? Ja, vi har så. Forbistrede regninger. De kommer oftere og oftere. lad os se. De der skattekort væk. Dem der væk. Kan du vågne, min ven? Øj, hvor skal hun tisse i bad, altså. Vi skal også have en bedre seng. Jeg vil faktisk gerne lige lidt tilbage til de her ven med verden. Få 12 venner og op niveau 6. Vi har 3 venner, så det kan være, at vi skal arbejde på det næste gang. Lige nu kan vi da øve os i at tale bagefter. Vi har gjort det hele. Ej, hun skal på arbejde. Ej. Ja, ja. Ja, ja. Nu er du inspireret. Nå. Hop på arbejde, så kan vi lige se, om hun bliver forfremmet den her gang. Og så slutter vi afsnittet bagefter. Yay! Vi bliver forfremmet. Yay! Bandeleder. Christina er blevet forfremmet til bandeleder. Hun tjener nu 4 kroner mere i timen og får 17 i alt. Hun har fået denne bonus på 558 kroner, kontantbunke og lommeteori interaktionen. Woohoo! Fancy ser det ud, det må jeg sige. Er det din... din arbejdsuniform? Altså. Ja, ja, men... Så afslutter jeg simpelthen afsnittet her. Jeg håber, I alle sammen får en rigtig god, rigtig god morgen, middag eller aften. Og så ses vi i næste afsnit af Super Sim Challenge. Ach, jeg elsker, at I kigger med. Det har været rigtig sjovt indtil videre. I hvert fald, hej hej.